så. Men kan du ikke se Hanne og Kasse? Ej, nej, lad jeg kan vide nu. Skal jeg stoppe? Blondie, I love you. Skal jeg stoppe med optaget? Nej, hun skulle kun filme, ikke? Jeg tænker først, at du bare overkoster det. Jeg tager lidt billede med mit kamera. Jeg hader bare, men det er skidt, når det går ud. Nu starter den på bilen. Det er jo ikke, fordi vi har set 8 værsker på igennem. Nu starter den! Hanne, du er lidt tredje. Ja, det er fint. Hanne, jeg har et råd til at holde meget godt fast i den der. Hold rigtig godt fast. Og stå på det. Det er løben. Nej, det er nok nogen af jer gør det, men sørg for at holde godt fast nu. Den er ikke nået så langt, Hanne. Slap nu af. Den er ved forruden nu. Det er forruden. Skal jeg være klar herovre, eller hvad? Okay, nu er den halvvejs. Du må ikke røre den der. Så kommer den! Nu kommer den! Den hænger op på hovedet. Jeg stopper lige nu.